Jeg havde bare vildt lyst til Faxe. Og så er den også på dåse, så er den jo ekstra kold. Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg havde den bedste fødselsdagsfest nogensinde. Den her video kommer op præcis et år, hvor jeg sendte invitationerne, så jeg var klar. Den her kommer op præcis et år, hvor jeg sendte de første invitationer. Og det er der, hvor det startede. Og så tænkte jeg, at nu er det et år siden, jeg planlagde den her fest her. Så skal I fandme også have en video for det. Jeg har faktisk tænkt mig at vlogge, faktisk. De her tre dage ved noget pre-festen, festen og afterparty og så videre, ikke? Jeg fik ikke gjort det. Men jeg har... Så vil jeg sætte alle de clips, jeg filmede den her weekend, altså alle sammen, om til en kæmpe lang montage, som I kan se lige nu. Og så vil vi snakke om, hvad jeg fik i gave, og så vil vi snakke om, hvordan festen gik, og hvad vi lavede og så videre, ikke? Og... Ja, den her montage var for 20 minutter, vi har lavet mange optagelser. Men jeg lover jer, I skal nyde det video, så I skal nyde den her video, og I skal glæde jer til, at de kommer op næste år, for alle videoer kommer op næste år, så ja, så husk, så nyd videoen. Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. Der kommer de næste tre vlogs, vi er sådan ved at se min fest. Jeg har min kammerat med her, han er svang. Jeg ved ikke, om jeg ser for det kan jeg faktisk, det ved jeg faktisk ikke, men fuck det. Det vi skal, de næste tre vlogs, det er, at vi skal filme. Fordi jeg holder nemlig min fødselsdagsfest, for der når jeg bliver 24, og ja, det er sidste år, ja. Så vi holder en pre-party, hvor vi forbereder en pre-week, en pre-party, hvor vi forbereder festen, får et glas vin, hygger os lidt og så videre, ikke? Og så kommer der til festen, og så kommer der after-party. Så det bliver tre forskellige vlogs, og jeg håber, I nyder sig med. Vi vinder lige på Patrick, han er den første, der kommer, og så hygger vi, og så vil jeg, I kender alle de her fødselsdagsvlogs, det er bare de bedste fødselsdagsvlogs nogensinde. Hey! Så er dagen endelig kommet, jeg har fået festtøjet på, Patrick har også fået festtøjet på, han er også kommet. Så vi rydder op i lejligheden, så det ser super godt ud, når folk skal på toilettet. Og så ordner vi, og så lige om, og så efter det, så putter vi solvand ind i fryseren og køleskabene. Så? Ja, nu skal vi tage noget solvand, se hvad vis, hvad vi har, Patrick. Det er meget. Ja, vi har også øl, så tag lige ud. Ja. En kasse øl. En kasse Faxe. En kasse cola, så er der også lidt mere, Patrick, under sengen. Det kan jeg godt se nu. Og en ramme Pepsi Max. Og der er 24 i. Det vidste, jeg tror, det var 20. Mm-hmm. Okay, godt. Vi skal have puttet det i køleskabet og i fryseren. Kom. Tjek lige, hvor meget sojasauce sushi vi har. Og solerne er fyldt. Køleskabet er fyldt. Fryseren er nogenlunde fyldt. Det er drenge, det her. Det er fucking drenge. Det er manderøv. Manderøv, ja. Okay, vi er næsten færdige. Vi har hentet maden og... Drikkevarerne er køl og det bliver så luksus. Vi tager et glas vin, bare for afslappning. Ja. Vi bliver meget glade for vin, Patrick. Det er. Ja, det er fint. Skal du have mere? Ja, tak. Skal du have mere? Lige en smule mere. Det er fint. Er det fint? Det er fint, ja. Fuck, jeg er ved at tømme den her vin. Hallo. Here we go. Tak. Skål. Ja, skål. Jeg bruger ikke 8.000 kroner for sjov. Okay Patrick, hvad er den bedste sang på albumet indtil videre? Den bedste sang, jeg vil sige, at det er Overboard. Ja, værsgo. Vi gør det sådan her. Så Rune, han skulle lige have nogle popcorn og nogle flæskesvær, og så sætter vi bold. Jeg spiller bare mere tid. Ja, det er en løgn. Ja, så lige når der ikke er noget tid tilbage for mig. Sådan. Whoop, hvad vil du? Kom så, ven. Ej, jeg er tæt på.
Tæt på. Fuck, hvor du ikke engang tæt på nogen gange. Tæt på. Motherfucker. Ah. Mm. Og det skulle jeg også lige sige, det kunne du klippe ud i videoen. Yeah. Nogle gange kommer der sådan nogle wildcards her, men det bruger man normalt kun, når man spiller spillet som et drukspil. Men siden det er en challenge-video, så bruger vi dem ikke. Hvad sagde du i? Ja. Fuck, hvor sygt, man. Du kan fucking støde, man. Hvad fuck er det for noget? Det er solen. Er solen? Fuck, jeg er solen, man. Sygt lang tid siden, det her. Skål, bror, man. Skål. Bedre end Jonas, siger. Ja, godt. Så er det jo på en tredje plads. Fordi du skal komme her, og det gør jeg også. Skal vi finde det kort? Åh, hør. Fuck, det er sgu ikke fan af. Shit. Mm. Hold du bare helt for os selv. Er det bedre? Det er bedre, det er. Ja. Okay. Ja. Sådan der. Christian, det er meget vigtigt. Hvor er det? Kan du lige tjekke den her? Jeg sagde, den går, du kan se. Er den der, er det ikke boosteren ned lige nu? Ej, den er lige nu. Nej, Søren, det er ikke endnu. Jo, det kan ikke nå det. Nej, du kan ikke nå den boost her. Tror du kan nå den boost? Ja, det virker. Du kan ikke nå den bus sammen. Du skal tage det. Der kommer en til. Det er en gang til station. Okay, jeg ringer mig til den på nummer. Ja, det er det, vi skal få. Okay. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Det kan jeg ikke ringe til. Jeg ringer til pizzeria eller sådan noget. Okay. Der får jeg nummer. Så er jeg til øvrigt. Med ekstra kød. Måske en lille smule pølse. Jeg skal have nummer 69. Nummer 69 med ekstra pølse. Okay, jeg pisser ringe, og så ringer jeg bare til den første, der kommer. Nej, du skal sige, må jeg få en nummer 69 med ekstra pølse? Det skal være sådan en rigtig måling, jeg har givet.
må jeg få en over? Må jeg få en over 39 på ekstra fælles? Oj, du har den. Hej alle sammen, og velkommen til derfor. Her fra 1 til 10. Jeg giver den... Giv den 8. Hvad siger du? 8. Snakker om det, vi lige snakker om det. 2-0 til Brøndby, 2-0 til Brøndby. Sig lige meget det, lad os se målet. Lad os se målet. Det var lige meget, det var. Er der nogen, der piffede mig? Ja. Hvad er det? Og så bare swipe. Der er nødvendig støt. Sådan. Ja. Og så tog du, at du skal så lave et screenshot. Det har jeg gjort. Ja, du har gjort det. Godt så. Done. Og så Ben, så læser du bare. Ja, de pæne spil. Og så swipe. Og så swipe bare den der. Og så indtil du kommer. Ja. Hvad står der? Det skal være, det er en blowjob til en flaske. Så sagde hun ikke. Tager du dræge i stedet? Ja. Så skal du swipe den ned også. Så skal du lade sig hjem. Hvad er det så? Hvad er det, du tror, der er? Jeg vil lige give til at svare. Hvad siger du, hva'? Ikke noget mål, jo. Ja. Du vil lige klippe det ud, hvad vi siger nu, ikke? Ja. Det der med, nu skal du sige det der med, at nu kører vi med rammeren, så er vi fri. Altså, fra første gang. Og så skal du sige, at nu må vi ikke spørge om rigtig tid mere. Okay. Okay, du spiller de sidste to runder, så er det der, de alle børn, det er sådan to tag. Det er sådan to point for tag. Supreme runder. Det vil sige, hvis du taber den, så får du to point i at tabe. Nu spiller vi sådan, at hvis man rammer den, første gang, så er man fri i næste runde, ikke? Jo. I næste runde. Hvad er og så, runde? Ja, i den her runde og i næste runde. Ja, ja. Og så... Vi gør det sådan her. Så har vi på fjernsynet. Okay. Ja, ja. Ja. Okay, lad os se. Okay, giv os din bedste kylling impression. Okay, kom. Oh. Fuck. Ja, godt nok. Der er en lys høre herinde, mand. Ja, det er fint. Har du ikke en fører? Jeg har, tror jeg. Få lov at fælde. Snak, fælde. Okay. Okay, så er det dig, Asbjørn. Jeg swiper. Skål! Skål. Okay. Der er ingen, der tager nogen tår. Børst dine tænder med en finger. Hvad? Okay. Jeg skal børste tænder, mens jeg bruger ens finger. Nej, din finger. Med din finger. Nej, nej, men... Vi hopper videre til Harbo. Eller... Gør vi? Det ved jeg ikke. Jeg må sprøjte noget. Hvad skal du gå med? Din rehab? Rehab? Min nummer to yngling?
fucking vildt, men hvordan fuck vi jo ved med at få fat i det her, mand? Ja, jeg skulle pushe. The black market. the dark web. Ja, ja, ja. Tak. Mm. Og så vil... Jamen altså, jeg tror vi smadrer dem igen. Ja. Næste gang. Og så er vi nu der, så tager vi... Og så selvfølgelig, så skal vi også smadre FCK igen og Midtjylland. Ja! Der er ikke brug at sige bare, så du ved det. Skål. Det er Coca-Cola. Den får 6 ud af 6. Eller... Jeg får også kun 1 point. 15 knippebevægelser, det er... Okay. 15 anal-indstillinger. Hold din kæft, om vi vil ikke med. Du skold din kæft. Syg din pæk. Du kan godt. Der er ingen, der sagde, at du skulle ikke noget at gøre det. Der står bare at lave 15 øjebrøjninger. Du kan bogstaveligt talt bare... Har du lavet den? Det dufter meget citrus. Den er faktisk okay. Du har også for stor på det. Ja. Jeg kan lide det. Det er nok. Han var gammel lavet i sang, jeg hørte den mange gange. Det føltes godt at gå ned. Kom med Lilla. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg kunne lide det. Det tror jeg også. Asmus, du skal ligge her på gulvet, som om at du er en starfish. Stjernefisk. Ja. Du skal bare lægge dig på gulvet med spredte ben. Søstjerne. Ja. Og du skal lyse sådan i 10 sekunder. Læg sådan 10 sekunder. Ja, men du skal sige... Ligesom en søstjerne. Søstjerne, ja. Er det sådan der, eller hvad? Ja. Er der ikke et eller andet, der gider at sidde for en trykke eller sådan? Jeg vil gerne. Så skynd dig. Ja, det er roligt, ikke meget. Okay, jeg trykker bare. Ja. Christian! Roman! Ej! Det er Brøndby med FCK! Ej! Det er dårligt, end du skulle. Ja, den er godt taget. Jeg ligger meget godt, faktisk. Ej, du! Det er nødt til at gøre, men det kan jeg ikke, det her skridt. Du kan bare give ham den anden der, når man drikker sig også. Ja, det er der er to slags. Okay, så... Det er der, det er så smags. Jeg tror... Jeg giver dig bonuspoeng. Du får bonuspoeng. Super. Okay. Rul nu. Du skal ikke røve, jeg har ikke bukser på! Det spiller bare nu, men jeg får ikke. Ved I hvad, jeg synes, det kunne være sjovt? Jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig sjovt, hvis Asbjørn han fik en tag din person, som var på låret. Nej! Okay. Put din sko over sokken, hvad nu det er. Læg mine sko og sokker over bordet. Ja. Må jeg se? Den er sgu da nemt. Ja.
Nå, okay. Det er nok mest værst for Ben, fordi nu kommer du til at få mine stinkende fødder i hovedet. Ja, altså, det er over bordet, det er ikke... Nej, nej, du skal ikke tage dem af. Nå! Du skal prøve fødderne op. Hvordan fuck skal jeg kunne gøre det? Tag en stol og gør det på. Nej, jeg har bare, det er mere bare fordi, jeg har nogen for mit ben. Jeg har ikke engang mærket. Det er helt fint, skat. Gå med det for. Okay, vi gør lige sådan her. Ja, der kommer din drink. Kommer nu. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at blive gammel. Jeg er ikke så fleksibel længere, som jeg har været. Lad os spørge den til din næste. Ja, det er ikke en rundt til valg for hanen. Forhåbentlig, han kan gætte den her. Ja. Men nej, nu må vi jo se. Lad os komme i sted. Så, jeg tænker, det er tid til at snakke om, hvad jeg fik i gave. Jeg ved ikke lige, hvor den er, men jeg fik en parfume fra Vind. Og han gav mig faktisk på min fødselsdag, for vi holdt min rigtige fødselsdag sammen. Fordi fødselsdagen var den 4. april. Og den originale dato var et eller andet tidspunkt i februar. Men på grund af corona, så måtte vi rykke det. 2 måneder ekstra, og det er det. Asmus gav mig en gave, fordi vi var sammen noget tid inden fødselsdagen, så gav mig den her tank her i fødselsgave, så det er det. Provins gave, det var selvfølgelig ikke den vildeste, fordi jeg har fået mange parfumer. Men bare han var der til min fødselsdag, det er min rigtige fødselsdag, det betyder noget. Det betyder rigtig meget i det hele taget. Og den her tank her, jeg måtte have købt, men den gamle tank gad vi ikke få til at virke. Så var Asper så sød og give en helt ny tank til mig først og skrev. Og jeg går op i vape og så videre, så derfor så fucking nice. Tak Asper, og tak Provin. Af Ben og Kasper, der fik jeg 100 kroner og en Monster Pacific Punch. Kasper var faktisk set Bens gæst. Jeg havde ikke planlagt at invitere ham, men Ben spurgte, om han måtte komme med, og så tænkte jeg sådan, jeg kan vildt godt lide Kasper. Og Kasper har haft nogle, i starten, så, hvad skal man sige, vi kunne ikke lide hinanden, eller det troede vi, han troede ikke, jeg kunne lide ham, og jeg troede, han kunne lide mig. Det er en anden historie, det får en anden dag. Men efter vi lærte hinanden at kende og snakke sammen og så videre, så er vi blevet rigtig gode venner. Og Kasper, tak fordi du kom. Jeg håber, du hyggede dig, og jeg er glad for, at du var en del af festen. Det var sgu fedt. Og Ben, tager ham endelig ved en anden gang. Ben, han gav mig 100 kroner og en Pacific Punch, ligesom Kasper. Altså, de delte gaver sammen. Og det satte jeg virkelig, virkelig pris på. Men det fedeste ved Ben, hans bedste gave, kunne give mig, det er bare at komme. Fordi han har ikke været til 2 fødselsdage på samme tid, og rigtig mange arrangementer, jeg har holdt, der har han ikke kommet. Og han fortalte mig faktisk, at han bliver rigtig ked af det, når han ikke kan komme og aflyser. Og jeg bliver ikke sur på dig, Ben, overhovedet. Jeg kan aldrig være sur på dig. Du kommer også til at ødelægge dit keyboard. men jeg er ikke sur. Jeg har ikke blivet sur på dig. Bare du kom, det er den bedste gave, du kan give mig. Og jeg glæder mig til, at vi skal være sammen. Vi har allerede været sammen, når I ser den her video, men jeg glæder mig til, at vi skal sammen igen. Det var 2 gode gaver. Af Song, der fik jeg den her i fødselsdagsgave. Skal jeg have en ordentlig på? Jeg fik den her af Song i fødselsdagsgave, og den er jeg virkelig glad for. Den er virkelig glad for det, så det er sådan lidt, så han hjælper mig med mode og så videre, fordi altså jeg har min egen stil, men jeg er blevet rigtig dårlig til at gå mere op i den, så jeg er begyndt at gå meget i arbejdstøj,
Og så er jeg fri og syd, så det er det, fordi jeg ikke magter at skifte. Og med det samme, du hjælper mig med min stil, og vi er blevet så gode venner allerede der, ikke? Så tak for gaven, og tak fordi du overhovedet kom. Sigurd, der fik jeg, hvad nu det hedder, en mega monster. Og jeg elsker mega monster, selvfølgelig. Bare monster helt taget, bare fedt. Så, men jeg vil bare lige sige, den bedste gave du giver mig, Sigurd, det er faktisk at komme. Jeg vil ikke nævne personens navn, men hvad nu det hedder, der er en misforståelse mellem mig og en kammerat, med mig og en af Sigurds fælles venner. Og så var jeg selvfølgelig bange for, at Sigurd ville komme til festen, og jeg prøver stadigvæk. Jeg ved ikke, om det bliver bedre nu, men hvis du ser den her video, så er jeg ked af det, der sker mellem os. Men jeg er ikke sur på dig, og jeg holder stadigvæk af dig. Så jeg var lidt bange for, at Sigurd ikke kom, men han kom, og det er også bare en gave, du kom, Sigurd, og selvom der skete det. Og det der sker med vores fælles ven, er ikke noget mellem mig og Sigurd at gøre. Så tak, Sigurd. Jeg glæder mig til at være med sammen med dig. Af Torbjørn fik jeg en Monster Pacific Punch. Jeg har drukket den, men det er super lækkert. Og så gav han mig 500 kroner i gave. Det betyder også noget. Og jeg ved, at jeg har købt noget smag og så videre, købt nogle gaver og så videre, så købte noget til mig selv og så videre, så jeg har købt det min yndlingssmag igen. Så jeg er så glad for, at du kom, brormand, og bare du kom og var med. Og du var med herinde der for os. Ja, vi filmede der for os. I skal glæde jer til den. I skal virkelig glæde jer til den. Den bliver så vild. Og bare fordi du kom, Roman, så betyder det også noget. Du brugte så meget til festen. Der er Ben, I brugte så meget til festen og så videre. Og bare gjorde min dag så perfekt. Og så af Geo. Så er Geo, der fik jeg det her Crash Bandicoot-spil. Så jeg har virkelig ønsket at lave at have Crash Bandicoot. Det var så, at jeg ville have 4'eren. Men jeg tror ikke, der var den her i forvejen. Men jeg var glad for at have det. Ej, men det her Crash Bandicoot. Jeg bare vent til næste år. Der kommer så mange videoer med Crash Bandicoot, vi kommer til. Vi skal gennemføre det ind over slut. Ej, så ligger der ind i at få det. Det er til videoen. Det kommer så mange forskellige mennesker. Vi kommer til at grinde igennem, og I kommer til at kunne nyde det. Så tak, tusind tak, Geo, for Crash Bandicoot. Og så tak, fordi vi lige kunne ryge sammen sådan et par gange. Så er Asbjørn, der fik jeg bare et par underbukser. Eller to par. Asbjørn fik jeg to underbukser. Jeg er selvfølgelig rigtig glad for bare for gave, men mig og Asbjørn, vi har det sådan, at vi kan godt lide en anden sjovlegaver. Så det var sgu super, så det bare vent til din gave, Asbjørn. Jeg har fundet på noget. Så glæder jeg til det. Og så Patrick, der fik jeg en gave, der virkelig ramte mit hjerte. Jeg elsker Justin Bieber, det ved I godt. Dengang han lige var kommet ud, der elskede jeg ham stadigvæk. Men jeg var ikke rigtig jeg kunne ikke rigtig indrømme det til nogen, at jeg var Justin Bieber fan. På grund af rigtig mange fra min folkeskole synes jeg var gay og så videre. Og jeg følger bare med på den, men inden sådan, så har jeg altid elsket musik. Og et andet punkt, der betød meget for mig, det var Changes. Fordi jeg var hardcore Bieber fan. Og Purpose, det var et fantastisk album, men at der skulle gå 5 år, efter at der faktisk kom det næste, der betyder Changes rigtig meget for mig. Så jeg har fået den her. Changes er en af mine favoritalbum. Det er faktisk mit anden favorit af Justin Biebers album. Den bedste, det er Justice. Men Changes betyder rigtig meget for mig, fordi rigtig mange synes, det er hans værste album. Og det kan jeg ikke forstå, men det er sådan, det. Men jeg synes, det er så godt album. Fuldt et fantastisk album. Og jeg var en af de få mennesker i gruppen, der sad og streamede Changes hver dag. Ikke for at få den op, men fordi det var et fucking fantastisk album. Og jeg følte bare lige, at jeg blev værdsat nok for det. Min guide betyder ikke noget. Men den her gave her, så ved jeg, jeg er blevet værdsat for at elske Changes Era. Det var gaverne, så tænkte jeg lige, at jeg vil snakke om, hvad vi lavede. Okay, Patrick han kom om fredagen. Og det var hygge, vi slappede af, fik noget pizza, lavede en fed banger-video, som kommer næste år, som vi også skal klippe i den her video. Så fik vi glas vin og så videre, købt ind til tingene. Allerede, jeg skulle op kl. 10 for at nå det hele, men jeg stod op kl. 9, for jeg kunne ikke rigtig sove. Og så gik jeg, altså det vi gjorde var, at vi rullede op her, vi købte specielt sushi,
Vi satte bord på plads. Og det hele, vi havde over 300 stykker sushi. Og jeg sad ikke tilbage i køleskabet, jeg skal fandme spise noget, når jeg er færdig med denne video. Og det var, og så ja, så kom Pravin som den første. Han gik så tidligt hjem. Han var den første der kom, men han var den første der kom der ikke sov der, og så tog han hjem som den første. Men bare at du kom, Pravin, det er det vigtigste. Og så inden Asbjørn kom, fordi han blev lidt forsinket. Vi skulle også filme noget voksvideo, men det fik vi ikke gjort. Men det skal vi nok få ud af. Vi sad bare og snakkede, fik noget solvand og sad og hyrede os, altså virkelig meget, ikke? Og det var så fantastisk at se så mange af mine, alle mine venner, der kommer fra Valdemarsbro, Glad Fagskole og Sæt Produktionsskole, /FGU, så at de kunne snakke sammen, og der var ingen, der ikke havde stemning, og det var så rart at se, og det var rart. Og så kom Asbjørn lige senere, og så finder vi den nye Derfors, som kommer meget snart. Det er ikke Derfors 10, det er ikke Derfors 9,5, det er Derfors 11, vi har filmet. I skal glæde til, hvem der vinder. Jeg tror, I skal glæde til, hvem der tager vundet denne gang. Så det var, så vi hyggede os, vi hyggede os, og så finder vi den Derfors. Så røg vi en lille pind, fordi vi havde købt noget fra Christiania, og så røg vi en lille pind. Jeg tog ikke så meget først. Jeg skulle lige bare lige smage det, for jeg skulle være forberedt. Jeg skulle have kontrol over festen, fordi det der gjorde var, at sidste fest ikke var lige så god, var på grund af, at jeg var stresset, og der var nogle tidspunkter, hvor jeg ikke havde kontrol. Men vi var også 30 mennesker, dengang var vi kun 11. Og så fik vi video, og så begyndte vi at spise, og vi hørte musik, og vi snakkede, og så det var så hyggeligt. Det var så hyggeligt, og så lavede vi flere videoer, og jeg tror, vi filmede noget musikvideo, som kom op den 1. februar. Og så filmede vi noget typisk clickbait, hvilket også var fucking nice. Så filmede vi en helt ny serie, som kommer op næste år. Hvis I glæder til den, det bliver vildt. Det bliver noget, som vi arbejder på. Det bliver en af de fire main, det bliver en fjerde main serie, som kommer. For eksempel, vi har jo 7 Second Challenge på tape. Så har vi What is in the Box, som så er pose, bla bla bla. Så har vi Vox-videoer, og nu har vi en fjerde serie, som vi skal glæde til. Der kommer masser af videoer med det, men vi skal gøre lidt flere til det, så jeg håber, I kommer til at nyde det. Jeg havde fjernsyn ude, og PlayStation og computeren. Så sad vi også bare og spillede PlayStation, spillede med Crash, spillede FIFA. Og så videre, fik et par bajer og så videre, fik drikke noget masser af solvand og så energidrik og så videre. Og så hvad nu det her, så skulle folk stille og roligt, så stille og roligt begyndte folk at gå hjem. Og så røg jeg lige, så tænkte jeg, okay, nu skal jeg have noget pind før så jeg kan virkelig være skæv den her gang. Så nu hvor folk var hjem, så var jeg skæv, og så var jeg bankeskæv. Og så ja, og jeg var og hvad nu det her, jeg kunne ikke sove, så jeg var op hele natten. Og det var sådan lidt shit. Jeg tror jeg var oppe i 33 timer. Så faldt jeg i søvn en time. Nej, ikke engang 33, 19. Jo, 33 timer, tror jeg. Nej. 34 timer faktisk, 34 timer. 34 timer var jeg oppe, og jeg kunne ikke sove. Og så var nu der så efter Patrick var til hjem til sidst, så faldt jeg i søvn. Og så vandt lige Brøndby 2-0. Det gør jeg weekend endnu bedre. Hvis vi skal tage selve weekenden, hele weekenden samlet, så vil jeg give den en 9,5 ud af 10. Men selve festen, ud af 10, 17 ud af 10. Mange af mine fester, så jeg tror min 18 års var noget helt særligt, ikke? Det var samlet, men det var sådan start, og jeg snakker med fra festen tilbage. Så min 18 års, den var helt klart en 9,5 ud af 10. Det var virkelig en fed fest. Min 19 års fødselsdag, det var et helt andet for mænd. Der var mere for efterskolen, ikke så mange for glade, og der havde jeg heller ikke startet på Sæsje Produktionsskole nu, så der vil jeg faktisk give den en 10 ud af 10, for det var en virkelig god aften, og jeg nød det. Og til min 20 års, der var vi i en lille gruppe, hvor vi sad og spiste. Det var også super hyggeligt, super hyggeligt. Jamen, der var ikke så mange, men vi hyggede os rigtig meget, så jeg vil give den en solid 8 ud af 10. Den var god.
Og så min 21 års, den var også god, rigtig god og så videre. Men jeg synes, at aften gik for hurtigt, og så bliver jeg syg. Så jeg vil faktisk kunne give den en 7,5 ud af 10. Og den sidste fest var og forrige var 8 ud af 10. Nu lader jeg lige et klip her, så husk at klippe, hvis jeg siger forkert. Min 20 års vil jeg gerne give 8 ud af 10. Og min 21 års vil jeg gerne give 20 års vil jeg gerne give 7,5 ud af 10. Og min 21 års vil jeg give 8 ud af 10. Så tager vi til min 22 år. Så tager vi til min 22 års. Der var kun 12 minutter sikkert, der kom. Det var super hyggeligt, men det var ikke rigtig noget. Det var bare sådan en hyggeaften. Så den vil jeg faktisk kun give 7 ud af 10. Men det var en god aften. Jeg nød aften altså 100%. Og så kommer vi til min 23 års fødselsdag. Den var rigtig god, men der var rigtig mange mennesker. Rigtig mange af mine venner var samlet. Vi manglede Ben og så videre, så det er sådan det. Men det var en god aften, men jeg var stresset, og jeg havde ikke kontrol. Der var virkelig mange mennesker, og der sad nogen, der kritiserede mig over, at jeg ikke havde kontrol over det. Som jeg havde kontrol, men der var nogle gange, hvor jeg ikke havde kontrol. Men det er fordi, de ikke har prøvet at holde sådan en ordentlig fest der. Men hvis jeg ser bort for det, så synes jeg, det var en rigtig god fest. Men så vil jeg kun give den 9 ud af 10. Rigtig god. Den her fest, 24 års fødselsdag. Super fantastisk fest. Der var én ting, der skete noget, som... der var nogen, der kastede op og så videre, og fordi de ikke kunne klare så meget røg. Det var selvfølgelig, og så var der en, der skulle ligge ned sådan resten af aften, og så ødelagde det lidt den enes fest, så det var ikke perfekt, men forstå mig ret, ikke? Jeg skulle også have kigget til ham, det gjorde jeg også i 10 minutter, men man skal lære, at nogle gange er det okay at tænke på sig selv. Det rigtige at gøre, det er 100% rigtigt at gøre, det er at jeg skulle blive med ham indtil han var klar igen. Men jeg følte den her gang må jeg tænke på mig selv. Og det er okay, det er super godt at hjælpe andre og forstå andre og være der for andre, ikke? Men nogle gange er det også okay at tænke på sig selv. Så jeg tænkte på mig selv. Og jeg kiggede til mig i 10 minutter, men jeg tænkte på mig selv. Og det var derfor, at jeg fik det maksimale ud af min fest. Så den får 17 ud af 10. Så god var den. Godt. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og vi ses i min næste video. Bye.